60-årige Lone Eilerskov fra Aarhus havde ikke lige forestillet sig, at hun nogensinde skulle deltage i et verdensmesterskab, men det er lige præcis, hvad der venter hende. Hun startede først med sin træningsdisciplin, som er CrossFit, da hun var 46, og så greb det ligesom om sig. Siden har hun trænet omkring 5 gange om ugen, og så kastede hun sig over at konkurrere i CrossFit og funktionel træning, og med flotte placeringer både herhjemme og i europæisk sammenhæng, at det nu lykkes hende at kvalificere sig til verdensmesterskabet i Australien til efteråret. Og nu står du her. Velkommen, Lone Eilerskov. Først og fremmest tillykke med den kvalifikation. Tak. Hvad er det med dig og CrossFit? Jamen, det passer bare så godt til mig. Hvad er det lige ved CrossFit, der passer til dig? Jamen, det er alle de forskellige discipliner, man kommer igennem. Jeg har tidligere både cyklet og løbet og gået i fitnesscenter og sådan noget, men her er det simpelthen en kombination af det hele. Og så er der et fedt fællesskab i det, fordi vi er jo mange, der træner på samme tid og laver de samme ting. Fordi det, I gør, kan du komme med et par eksempler? Ja, vi løfter jo vægte, og vi smider om os med nogle kettlebells, og vi hænger op i nogle barer og laver nogle pull-ups, og vi løber, og vi cykler, og det er mange ting, vi laver. Og det er med høj intensitet? Det er med høj intensitet. Og det passer dig godt? Og det passer mig rigtig godt, ja. Og vi ser også nogle billeder her af dig, hvor du okser afsted. Hvordan har du det, når du sidder der? Jamen, jeg har det rigtig godt. Der. Ja, jeg har det jo rigtig godt, fordi jeg jo sådan kan mærke, at min krop, den kan de her ting. Og så giver det jo et skud endorfiner, når man bliver sådan helt høj af det, når man har lavet en god træning. Du startede, da du var 46. Kan du mærke, at du er blevet ældre også? Altså, kan du det samme, eller kan du mere, eller hvordan? Med den alder altså, der er nogle ting, man bliver lidt mere stiv i kroppen, så der skal arbejdes lidt mere med tingene, og så er der nogle ting, man sådan har lidt sværere ved. Hvad for eksempel? Jamen, når for eksempel gå ned i et squat, som jo er med en vægtstang, hvor man har det sådan, måske en vægtstang over hovedet, der er man lidt mere stiv i det, hvor man sådan falder lidt forover og sådan nogle ting. Og det er ikke altid helt nemt. Der skal arbejdes lidt mere på det. Og man må sige, du hænger jo i, Lone, ja. Ikke også? Og hvorfor det her konkurrenceelement? Hvad er det, det tænder i dig? Jamen, jeg troede faktisk ikke, jeg var et konkurrencemenneske. Men det kom bare hen ad vejen, fordi vi prøvede sådan at deltage i. Der er sådan en verdensomspændende konkurrence, hvor man kunne deltage online. Og der viste det sig jo, at jeg klarede mig faktisk ret godt. Og efterhånden er det jo så bare blevet bedre og bedre, så jeg er sådan blevet lidt bit af det. Du er blevet lidt bit af det? Ja. Det er ikke nok bare at træne længere? Nej, jeg vil også gerne se resultater. Og så lære at gå på hænder som 60-årig, det kan jo også et eller andet, ikke? Og så har jeg også hørt noget om, at der er også en hel del yngre mænd, for eksempel, der dyrker CrossFit. Hvad siger de så til, når du står der og gør det, du gør? Jeg tror, de har respekt for det. Jeg tror, de kan jo også se deres mødre i det. At det kunne måske være en god idé, de også lige kom ned og træne sammen med mig. Det kunne være dejligt i hvert fald. Du træner CrossFit cirka 5 gange om ugen nu. Kan du blive ved med det? Eller vil du blive ved med det? Jeg mærker det efter hvert år, og det evaluerer lidt på det, om det er noget, jeg skal skrue op eller ned for, eller hvordan min krop har det. Og der er der selvfølgelig også nogle skavanker, som man måske skal have behandlet lidt undervejs og sådan noget, men det skal de unge mennesker jo også, som træner CrossFit. Og dem har du altså tænkt dig at gemme lidt væk, fordi du skal snart til Australien til et verdensmesterskab, Lone. Så nu skal der skrues op. Ja. Hvad har du af forventninger? Jamen, jeg vil da gerne have en podieplads, men jeg har jo lidt svært, fordi jeg har jo ikke været der før, så jeg ved jo ikke helt, hvad det er, jeg er op imod. Og jeg har jo ikke set de andre, men jeg håber da. Men hvad har du tænkt dig at gøre for at komme der til, altså at nå i mål med dine forventninger der? Mere træning, mere arbejde. Kan du holde til det? Ja, indtil videre kan jeg. Ja, det satser jeg da på. Og er der god opbakning fra klubben, eller hvordan? Det er der. Altså alle, der klarer sig godt, og de får jo et skulderklap på vejen og sådan noget, fordi vi er jo en stor fælles klub på den måde. Og så til andre voksne kvinder, der må se med derude. Har du et godt råd? Skulle de bare til at komme i gang, eller hvordan? Ja, altså vi starter jo fra bunden af, og så lærer man jo tingene efterhånden, og så arbejder man sig jo stille og roligt med det frem til nogle resultater. Så det kan man helt sikkert gøre. Man skal ikke være bange for at komme derned i hvert fald. Er der så noget, man skal passe lidt på med? Man skal altid lytte til sin krop. Det er det vigtigste. Hvis der er noget, man sådan kan mærke, der gør ondt eller et eller andet, så skal man nok ikke bare blive ved. Men og din krop, hvad siger den til dig? Indtil videre kan jeg godt blive ved. Lone Eilerskov, du skal have tusind tak, fordi du kom forbi, og held og lykke. Tak. Ja, tak skal du have. Tak.